Det er morgen i den lille familie Elfen, familien Elfenben her, og Maggie, ja, hun ligger egentlig bare og sover, men hun er en lille smule sulten. Og se, den holder stadig den der frugtsalat, så jeg tænker, den spiser hun da lige her til morgen. Lad os se. De begynder så småt at stå op i familien, så det er jo godt nok. Lige gå forbi din kusine der. Ja, ja. Snak med Merle. Merle. Du skulle ved se. Nej, nej. Oh my god. Hvorfor går du ind? Det er ikke helt nemt at bo i en husholdning, hvor der er små børn, der render ind. Men, som sagt, det er morgen, og nogle af jer vil gerne se, at Maggie, hun pjekker. Så ja, det synes jeg, vi skal gøre i det her afsnit. Der er stadig 2 dage til, hun bliver ung voksen, og når hun gør det, jamen, så køber vi altså Maggies muffins, eller for gang i Maggies muffins. Der er også nogen, der har spurgt mig, hvornår det egentlig kommer til at ske. Og det kommer til at ske lige så snart, hun er ung voksen. Men jeg føler lidt, at hun også hun har sin teenage-dage endnu, og dem skal vi nyde med lidt pjek og sådan. Hun er lidt tidligt oppe, faktisk. Så jeg tænker, at vi kunne øve i at synge, måske. Vi kunne godt øve os i at synge lidt. Lad os se, Merle, hun har det altså ikke så godt. Hun skal have noget mad. Har vi noget mad? Det har vi så ikke. Spise. Server morgenmad, tror jeg. Æg med toast. Hun er stadig flov. Det kan jeg godt forstå. Hvor langt er hun egentlig oppe i sin synger her? Nummer 2. Så gad hun ikke synge mere. Det okay. Hun havde bare lige lyst til at danse lidt. Det skal man også have lov til, jo. Altså. Den sang kender man godt. Den er engelsk i hvert fald. Så meget kan jeg sige. Jeg kan ikke teksten, men jeg kender godt melodien. Yes, det kører. Du må gerne gøre dig klar til en dag. Jeg tænker, du tager det her tøj på i dag. Oh yeah. Måske lige, kan du friske dig selv op i spejlet? Det kan du godt. Dejligt. Du skal være klar til en dag ude. Jeg tænker, vi tager til byen. Lige for... Måske vi skulle shoppe lidt. Vi kunne tage ind på Magnolia Promenaden. Det er ikke, fordi vi er der så tit, synes jeg. Meddelelsesfækken er fuld. Jamen, så må vi jo hellere lige sørge for at tømme den. Nej. Gå på gymnasie. Hej. Ja, Maggie, hun skal pjekke. Det skal hun. Igen, synes jeg ikke rigtigt, du har taget det tøj på, som jeg faktisk godt vil se dig i. Jeg har lige hørt, du blev venner med Thomas Hollywood. Hun er sej. Yes. Lad os tage ud og rejse. Hun tager jo afsted i skole i gåseøjen. Så jeg synes, hun skal tage ind og shoppe. Og det er jo altså ikke så tit, vi er her, synes jeg. Så det synes jeg da. Hvor skal vi tage hen? Fede Frora. Reden. Lad os prøve den her. Jeg har ingen idé om, hvad der er der. Så lad os bare prøve at tage dig hen, og så
for klubben med os. Tænker, det skal ikke kun være hende, der pjekker. Hun kan nok også godt få andre til at pjekke. Jeg er også stadigvæk en smule syg, så det kan I nok også godt høre på min stemme. Og det kan også godt være, at jeg kommer til at hoste midt i det hele. Så det håber jeg ikke, at I kan leve med, i hvert fald. Ja, se lige der. Start klubmøde. Kan vi vælge shopping? Måske ikke ballade, sjov og lege, hobbyer, militær, lave træbejde, skrive, udføre kurbad, kunst, mad og drikke. Social. Vi kan ikke vælge at shoppe. Okay. Men ej, se lige de her sofaer. Halløj. De er jo lyserøde. Det er nok lige noget for hende. Goddag. Lyserød sofa der. Og der kommer de andre. Se her engang. Ja, det er flot. Lad os lige udforske stedet der. Der er noget tøj her. Noget sportstøj, jeg tænker, vi prøver det der. Inden vi prøver tøj, så tænker lige, vi alle sammen går herhen. Jeg mener, det er jo derfor, vi er her. sorry. Hallo? Hvorfor må jeg ikke prøve tøjet? Hold da op. Nå, så prøver vi bare det herinde i stedet for. Let's try it. Ja. Looking good. Det kunne godt være fremtidigt. Lad os prøve det der. Skal jeg svare? Nej, egentlig ikke. Det kunne hun godt lide. Ved ikke, om det er så meget af hendes stil. Lad os lige prøve det her igen. Det kunne jeg faktisk godt lide til hende. Hej. Jeg kunne faktisk godt lide det til hende. Jeg tænker, vi køber det. 280 eller 18 kroner. Lidt pricey price. Men... vi har just bare bought a new set of clothes. Jeg synes jeg bare ikke lige, vi skal gange rundt i det. Sådan der. Hvad har vi ellers her? Vi har noget herhenne. Noget parfume og noget. Det kunne hun nok godt, men et spejl og et bord og noget. Nogle stole. Aha. Jeg ved ikke rigtigt. Hvad med de her lyserøde? Vi kunne nok godt købe en lyserød stol. 456 kroner. Damn. Men på den anden side, hun er ude for at bruge penge i dag. Så vi køber stolen. Vi har købt den. Stolen er købt. Lyserød stol. Hvad har vi ellers her i området egentlig? Noget WC eller noget. Jeg har aldrig rigtig været i det her område. Der er en lille park her. Yndigt. Det her, det er et pænt sted. Hvorfor er der ikke en grill her? Det kunne da godt være. Der er en grill herhen. Lad os gå herhen sammen. Go over here together. Lad os grille. Hvad kunne være lækkert at få? Grillkylling kunne være lækkert at få sammen. Bum, tikka bum, tikka bum, tikka bum. Der er en, der er hurtig der.
Bronchi? Ew. Vi griller. Yay. Vi får frokost. Yay. Og der er majs også. Lækkert. Lækkert. Vi komplimenterede af Thomas. Okay. Altså, de er jo ikke kærester. De har bare flyttet lidt. Du kan godt sidde, synes jeg. Sæt dig ned, min ven. Hun keder sig. Jeg tror godt, hun vil ud og holde noget party. Han virker meget påtrængende, ham her. Han var også den første, der kom hen. Giv en smagsprøve. Ej, lad os lige prøve det. Ej. Hun er så lidt, du er faktisk lidt kedelig. Du er faktisk lidt kedelig. Hold da op. Sikke et ansigt, man kan lave bare. Damn. Det er en fin forsamling, det her. Det må jeg sige. Vi skal på WC. Hvor var det, der var et WC henne? Der er et WC der. Så lad os lige gå på toilettet. Bum-tikke-bum-tikke-bum-tikke-bum. Der er langt hen på det WC der. Let's get back. Hold da op, spiser hun rester? Hvorfor er det, vi har så mange af dem her lige nu? Søg på nettet. Nej. Hallo? Oh my god. Hvad laver du? Du er stadigvæk på WC. Hallo? Det er som om, der er sket et eller andet. Lad os lige prøve at rejse hertil. Det kan være, det hjælper. I don't know. Kunne jeg lige få en lille slurk vand i, vand imens jeg vand. Nå, jamen jeg tænker også, at vi skal på klub. Vi skal ud og danse. Vi skal ud og have det sjovt. Med dem alle sammen. Du-du-du. Alle er taget med dig. Dejligt. Hvad er det her for et sted? Okay. Den der ser interessant ud. Lad os købe den. Hun er ikke den første elev med karakter. Ja, sådan er det. Sådan er det. Jeg vil have den der. Giv mig den krystal. Yay! Hun er virkelig ved at shoppe i dag. Noget fugle og noget. Nogle My Sims-figurer. Ikke lige en, hvor jeg tænker, at den skal vi have. Men fair nok. Den står simpelthen en... Puha. En ridderting. Hvor i verden har hun fået vand fra? Troels! Hej. Goddag, Troels. Goddag, Troels Jul. Vi kunne godt lige dele lidt billeder med ham her.
Han virker meget keen sådan på at lære sig at kende i hvert fald. Ekspedient, vi har ikke brug for din hjælp. Vi er her bare for at hygge os. Pres til at passe ind. Vi er spydig. Okay. Grill med karakterer. Giv mig en kompliment. Romantisk. Visk om forelskelse. Kunne det godt være, at hun sådan inderst inde var lidt... Lad os smide en lille flirt til ham. Altså, jeg mener, de to, de er jo ikke kærester, så... Nu er han lidt træt af det, tror jeg. Tal om den seneste fest. Jeg lærer at kende. Han er god. Og han er en spasmager. Ja, vel ja. Det kan jo være godt nok. Hy! Der er krydderi. Krydderi, lad os rejse til Los Krydderifestivalers. Vi er simpelthen ude at opleve en hel masse lige nu. Endelig, let's go. Altså, jeg vil jo mene, at det er vigtigt at nogle gange være sammen med sine venner. Jeg siger ikke, man skal pjekke. Det gjorde jeg faktisk aldrig, da jeg var i skole. Men hvis det nu havde været en weekend, så havde det været et rigtig fint tidspunkt at være sammen med sine venner på. Sådan hele dag. Bare med ens venner. Men så er vi også ved karaokebaren egentlig, men jeg tænker, vi skal på en anden bar senere. Hvad stod der? Maggie Elfenben gør et fantastisk stykke arbejde. Det var da rart. Nå, lad os se. Los Krydderitos Festival også. Se optræden sammen. Og hun er direkte hen til basketball, selvfølgelig. Du skal ikke have det tøj på. Hallo. Skal vi give drikkepenge? Kan vi godt. Hun er ikke nær, ikke? I hvert fald nok. Okay, vi kan ikke optræde. Dammit. Det kunne altså være sjovt, hvis vi kunne det. Vi har en bubble-bubble. En bubble-bubble. Sid og prøv sammen. Det gik sgu da meget godt. Okay, det var synkront. Hold da op. Kan vi skifte? Nej, okay. Han står hele tiden ved siden af os her. Pral med app. Jeg smutter en tur på krydderifestival for at prøve noget poo. Vil du med? Ja, jeg har allerede, så. Han er vist lidt inde til hende, er han ikke der? Teenager, altså. Nå, han snakker med... Vi snakker med ham. Okay. Ja.
Det kunne være, at vi skulle have noget at spise. Hvad har vi her? Sipo. Dango. Kai. Bahimihi. Abusini sursødsovs. Den er dårlig. Bahimihi. Hvad er det? Er det hotdog? Interessant ser det ud i hvert fald. Og hvad er det, en kage? Skal vi prøve den der kage? Tag en portion. Let's do it. Let's try something new. Selvom vi måske lige har... Hov, hvad skal du? Se, hvad der sker. Hvad sker der? Hvad sker der? Ikke noget. I don't get it then. Troels igen. Sig du blom fancy. Fancy. Og hvor har vi sat os? Vi løber simpelthen tilbage med kagen. Det så i orden. Jeg tror, det er en kage, det her. Jeg ved det ikke. Det ligner en kage. Gaffa and Gao. Who's Sao? Tonkubu or Gao? Shovel. Så ud som om der er noget chokolade i midten der. Lomina Exine. Vinkata Baru. Hvem er den weirdo? Befitae Shemagra. Grinoi Foibi. Ej, hallo, spise en kage. Nu er det tid til at tage hjem. Hvis du ikke kom, hvis du kommer for sent hjem, får du ballade. Igen, Hilda, virkelig. Lad os lige, jeg tænker lige, vi vasker hænder et par gange her. Så vores hygiejne ikke sådan er helt nede. Oha. Se karaokeoptræden, ja. Hans farlighed. Hun er aldeles ikke hjemme til tiden. Damn. Hun er måske ikke den mest ansvarlige simmer, der findes. Hold op, det er højt, det her. Damn. Lad os, jeg ved godt, vi rejser meget rundt. Okay. Jeg tænker, vi rejser på klub nu. Vi skal ud og party. Yes. Og det eneste, vi har heroppe, det er den der. Den gider jeg ikke helt til. Lad os se, hvad har vi her. Og vi har selvfølgelig den der. Vi har også den der. Jeg synes, vi skal tage på The Yard. Det synes jeg. Med Los Gangers. Måske kan vi invitere nogle mere med. Ja. Der var to mere, vi kunne invitere med. Flot. Jeg undskylder virkelig min hosten. Det er super træls, tro mig. Der er ingen, der undskylder mere end mig. Så. Rolig musik. Oh yeah. Det kan vi lide. Oh yeah. Det er behageligt. Nå. Nu må vi også se, hvad her var. Sådan det her. On the night out. Så skifter vi lige tøj, ikke? Vi skal have vores festtøj på. Jeg mener, come on. Kan vi? Op, jeg kan godt lide, at det står kommer for sent hjem ved det hele. Men sådan er det. Lad os danse. Dans sammen. Oh yeah.
Hvor er hun? Og hun er der. Oh yeah. Hun er super glad i dag. Selvom hendes ansvarlighed ikke er det bedste. Oh, she's looking good. Lad os bestille drinks. Bestille drinks til gruppen. Saft og is, synes jeg lyder vældig godt. Er hun egentlig stadig teenager? Nej, hun er ung voksen. Men det er okay. Det er Maggie også snart, så... Hey, optændt! Juhu! Panka! Baldroga? Altså, Maggie, hun er ikke den mest. Og hun er så lidt, vi skal alle sammen have en ordentlig runde. Måske vi kunne vise vores tøj frem for ham her. Det er at kende. Vi snakker bare med alle lige nu. Hun sidder bare og snakker hen over ham. Det er sådan... Hej. Ja, jeg skal give ham en kompliment. Party. Fisk om forelskelse. Oh ja, yeah. Lad de to snakke sammen. She is looking good. Ikke for noget, men jeg er en lille smule forelsket i dig. Hun har måske fået lidt for meget drik. Selvom jeg er ret sikker på, at hun ikke har fået noget at drikke endnu. Du ser godt ud. Giv en kompliment for udseende. Sig mig, kommer de drinks aldrig, eller hvad? Omfavn. De kigger bare alle sammen på os. Det er bare sådan noget. Se, hvad de gør. Slader i skolen i morgen. Spørg om single status. Are you single? Han er single. Han er single. Flirt lidt. Flirt lidt. Hvis vi bare lige kunne få det der kys ind. Nej, ikke så. Ikke så. Send et kys. Oh yeah. Efter folk er bare gået døde. Det har også været en lang dag. Hendes ansvarlighed, den går bare stadig ikke med. Oh my god. Det er ikke så godt. Men det er fint. Hun er jo ikke den mest ansvarlige, simpelthen. Hallo? Snak med manden. Snak med Victor. Skurbemærkning. Have det for vildt over yndlingsband. Måske. Romantisk. Giv en kompliment. Ah, come on. Omfavn. Please. Jeg vil bare have et kys. Men jeg beder jeg ikke om. Flot redning måske kan hjælpe lidt. Det er okay. Det er okay. Flødt. Jeg er ikke helt sikker på, om han er med på den, eller hvad han er. Her, men... Vi flørter lidt mere.
Ham her, han er en... Han er en... Pæn. Pæn mand. Hallo? Hvorfor går du? Hvorfor går alle? Nej. Dans sammen. Dance together. Hvor er vi overhovedet selv? Ronald McDonald? What are you doing? Niveau 2 i dans. Sådan. Oh ja. Yeah. Jeg ville ønske, at man bare kunne sådan gå ind og sige kys. Kys. Og jeg ved altså godt, at... Okay. Nej, det kører ikke for hende. Lad os lige komme på WC. Lad os komme på WC, og så må vi nok også hellere tage hjem. Klokken er 3. Lørdag morgen. Det er måske en god idé at tage hjem. Jeg tror, Hilda hun har planlagt noget med noget fødselsdag. Så det kunne godt være, at vi bare skulle smutte. Vi har... Ej, hun er romantisk med de begge to, men... Ja, ikke alt kan gå, som... Det skal... Stop! Stop en halv! Det her er creepy! Det her er virkelig creepy! Hvem er du, og hvorfor følger du efter os? Med hvide handsker på! Det bryder jeg mig ikke om. Det bryder jeg mig slet ikke om. Du er totalt creepy. Creepy McCreeversen. Gå væk. Med de hvide handsker. Så. Nej. Vi fra vores krop. Vi fra mit... Tak. Morderen var efter os. Uha. Det slog mig helt ud. Jeg kan slet ikke have. Mænd med hvide handsker og mærkelige udseende og sådan. Det er bare dømt til at være en seriemorder. Det er godt, han ikke... Hey, det kan være, han følger os hjem. Hvad nu, hvis det sker? Det håber vi ikke. Vi skal bare hjem og i seng. Hvis ikke hele familien er vågen. Bum, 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 bum. Okay, hele familien er vågen. Klokken 3. Hilda har nok holdt dem vågen, tænker jeg. Hilda. Du bliver nødt til at skælde ud. Streng. Skælde ud for at komme for sent hjem. Hun er bare sådan lidt. Hvorfor er I alle sammen vågen? Så! I seng med dig, unge dame. Ligge i seng. Nej, okay, vi kan ikke ligge teenager i seng. Jo. Sov i seng, unge dame. Puha. Og hvorfor er I andre ikke i seng? Du skal på WC. Og så skal du i seng. Du skal på WC. Og så skal du i seng. Du skal i seng. Du skal i seng. Alle skal i seng. Og du skal i seng. Sådan. Jeg ved ikke, om folk går i seng, men... bedre end ingenting. I hvert fald så slutter jeg afsnittet her. Jeg håber, I har nydt at se med. Maggie er nok en lille smule udkørt. Jeg ville rigtig gerne, hvis I gad at skrive ned i kommentarerne, hvad I godt kunne tænke jer at se til Maggies fødselsdag. Hvor skal vi holde den? Og sådan. Det ville faktisk være yderst interessant at se. Vi skal også have fundet Daniel her.
Hvor er du, Merle? Merle, hun skal have, ja, fundet sammen med Daniel, men indtil videre, så tror jeg, hun er lidt, jeg kan bedre lide sin karriere, sådan lige. I hvert fald, husk at passe på jer selv, og så ses vi ellers bare i en anden video. Ha' en rigtig god morgen, middag eller aften. Indtil næste gang. Hej hej!